Hallo, hallo, det er en twisted fra dusk med et flow, som der flyder, og så folket går amok. Jeg er en rigtig moderknæppergen, vokset op i Aarhus V, lyttet til det TRT og en klag med W. En original gal, vulgær verbal tal, paragraf 119, ham der skubber folk af vippen. Spændt i spændet trøje med mundklue på, for min mund den kan pløje. Jeg er bønte luk øje, for mareridtet kommer og knæpper din tøs og tømmer dine lommer. En skideskør skizofren der whopper din klan. Jeg er for real, for fan. Jeg hænger med min crew, Dr. Shoe, Macadamia, pistolen fra Randers og Ture Boteo. Jeg er typen der torpederer dit top-tunede anlæg, river det i stykker uden at gå i faldsæt. Engang var jeg blæst, men nu er jeg blevet voksen, men passer stadig ikke ind i boksen, for jeg klæder mig som en unge med masser af penge og møder ikke op til aftenhygge derhjemme. Nattens natteravn i en ukendt grav, men snart er det ændret, for I vil huske mit navn. Det er B til det T til det A, så tag hatten af. Skær ting ud i pap og lægger det i lag. Jeg tager det som det kommer, dag for dag.